Stine Harbøl Asmussen er fotograf og har base i Aarhus. I dag skal hun tage billeder af en vaskeægte kærlighedshistorie. Kan du vinke? Titte, yeah! Stine fotograferer alt fra børn og gravide maver til bryllupper. Men det er børnebilleder, der er hendes speciale. Det er glade billeder. Det er spontane billeder. Det er der, hvor børnene er sig selv. Der, hvor man virkelig kan se deres personlighed. Om det så er, de er sure, de er glade, de er snakkende, eller hvad delen det er. Jamen, bare der, hvor man kan se, hvordan børnene de er. Det er det vigtigste for mig. De fleste billeder tager hun udenfor på forskellige locations i Jylland og på Fyn. Ude i naturen og liv og glade dage, ned i børneniveau. Vi skal ligge på maven, vi skal kravle, og så kan vi få en masse billeder derfra. I dag skal Stine tage billeder af etårige Noah. Han er omdrejningspunkt i en kærlighedshistorie med to unge forældre. Kan du have din gåvogn? En historie om, hvor hurtigt man kan blive klar til et liv med sutter og bleer. Så. Hvad er det, vi kalder det? Et heldigt lykkebarn, eller sådan noget? Ja. Ja, vi kan ikke huske det. Hvad er, vi prøver at finde på et pænt ord for uheld. en smutter, som man kan sige. Vil du tage bold? Noahs forældre, Simon og June på 22 år, har fået Stine til at fotografere ham en gang om måneden i hele hans første leveår. Grunden til, at vi lytter her om fotograferet hver måned, det er jo egentlig for at følge hans udvikling. Altså, jeg kan godt lide at se billeder af folk eller af Noah, eksempelvis set fra en andens øjne end vores. Jeg elsker det. Jeg elsker, at jeg får lov til at følge et barn så meget, som jeg gør her. De børn, som jeg ser så meget, som jeg har gjort med Noah, de får en plads i hjertet. Stine, hun er vildt god til at fange sådan et øjeblik, som man ikke... Altså, vi kunne sagtens have købt et spejlreflekskamera selv og brugt men det. Stemningen men bare ikke være den samme. Nej, det er et eller andet specielt. Og hun er god til ikke at lave det traditionelt. En mere spontant. Ja, hun fanger sådan lige, opsæt. Ja. Lige når han er ude af balance, eller lige når han har et eller andet. En gren i munden. Ja. Sådan nogle små ting. Et eller andet. Som bare gør billederne ekstra gode. Ups. Noah har netop haft fødselsdag, og derfor er det i dag de sidste billeder skal tages i serien om Noahs første år. Hej! Er det Stine igen? Er det nu hende igen? Ja. Vi starter nede ved det grønne, stille og roligt, tager forskelligt, og så slutter vi af nede ved vandet. Ja. Yes. Så tager vi ham, som han skal være. Stine har valgt de smukke omgivelser ved Varnapalæet i Aarhus til dagens fotografering. Jeg vil faktisk gerne have ham op på sæde her. Yes. Kan jeg godt gemme mig her bag? Yes. God dag, Fas. Åh, yeah! Er der kommet kamera på? Åh, det er godt. Hva? Da June opdagede, at hun ventede Noah, var hun alene med graviditeten. Simon var en flirt, der for længst var forbi. Og det var noget af en udfordring. Jeg brød mig ikke særlig meget om børn førhen. Jeg synes, at de lugtede og var grimme. Ja. Men det har selvfølgelig ændret sig. Det ændrede sig faktisk med det samme, hvor jeg vidste, at jeg var nødt til at beholde ham. Da June opdagede, at hun var gravid, var hun så langt henne i graviditeten, at en abort ikke længere var en mulighed. Jeg tog til lægen og søgte om at få en abort. Og han kunne så godt sige, at jeg var nok lidt for langt henne til det. Så jeg tror, jeg græd i en halv time efterfølgende. Og på den halve time, jeg tror, det gik fra at være et uønsket problem til en udfordring til et lille mirakel. Altså, det gik bare så hurtigt med at omstille sig til det. Og 1, 2, 3 nu. Det var tosset far. Super godt. Ja! Yeah. Da June var 7 måneder henne, fik hun pludselig meget ondt i maven. Hun tog på hospitalet og fik en rigtig bars besked. Jeg var meget alvorligt syg, og jeg skulle forløses med det samme, for ellers så ville jeg dø. Det var faktisk det, de sagde. Så jeg fik så lavet kejsersnit, og han kom til verden 2 måneder for tidligt, men han var så fin og sund og rask, og det var virkelig ubeskriveligt stort. Helt vildt. Noah, du skal ikke til at kravle. Au, ja, du kan godt finde ud af at kravle op ad trapper. Kan du det? Ja. Jamen så. Kan vi bare sådan. Au, Noah, ja! Åh nej, Noah, du er da for hurtig. Skal jeg lige sætte ham lidt længere op? Da Noah blev født, var Simon faktisk slet ikke klar over, at han var blevet far. Det fandt han først ud af noget tid senere, da June kontaktede ham. Jeg fik jo en sms, hvor der stod altså et spørgsmål, hvor jeg var henne i verden. Og jeg tror bare, med det samme lagde jeg bare 2 og 2 sammen. Selvfølgelig. Altså, jeg udlagde tømmer, så jeg håbede bare på, at hun skulle sætte køkken op eller et eller andet. Men jeg vidste godt, hvor det bare henad.
Og så ringede jeg egentlig bare til hende med det samme og sagde, hvad så, June? Selvfølgelig så var man i chok på en eller anden måde. Ja, men altså, du var hurtig til at komme derover chokket. Altså, du var klar til at se ham en dag efter nærmest. Ja. Nu går det godt. Jamen, ved du hvad? Lad os kravle ned til vandet, det synes jeg. Hey! Yeah! Han ønsker også bare sand. Nu jeg kan ikke komme længere ud. Så nu er det snart stop. Ej, nu må jeg stoppe. Jamen, jeg synes jo, Nora, han er fuldstændig, som han skal være. Altså, vi får jo de smil frem, som vi vil have. Og så er det godt være, at han græder lidt en gang imellem, men så må vi jo bare indstille os lidt efter det. Og det er det, jeg synes, der er så fedt i naturen. Jamen, vandet, det virker måske kun et kort øjeblik. Væk, lad os prøve noget nyt. Og så virker det som regel altid, fordi deres fokus det forsvinder lynhurtigt. Så det er os, der skal være indstillingsparate. Vi skal ikke forlange noget af børnene. Da Simon fik at vide, at han var blevet far, kunne han kun tænke på at være sammen med sin søn. Vi talte slet ikke om kæresteri og alt det der til at starte med. Det var bare, at jeg så Noah og skodede alle andre aftaler og skulle bare se den lille dreng. Kort efter begyndte kærligheden mellem Simon og June lige så stille at blomstre på ny. Og så flyttede de sammen. Altså, når man får sådan noget til fælles med et lille barn, så tror jeg bare, det er svært ikke at falde for hinanden. Ja. Også når der var noget inden, selvfølgelig. Ja. Så de gik bare lige så stille den vej. Jeg tror også, at fotograferingen har været noget, der har været med til at binde dem sammen. At det her det er deres liv, og det er deres situation. Og så skaber det også deres baby og deres billeder. Nyt kapitel i deres liv. Det er bestemt ikke en ulempe at blive gravid som 21-årig, mener June. Jeg har været i en mødergruppe med nogle kvinder i 30'erne, og de har jo virkelig ventet på de her børn. Så det lyder som om, de har haft det meget hårdere end mig. Fordi de har haft de her forestillinger om lækre, hvidt sommertøj, og de skulle stå og sylte jordbær, og babyen skulle sidde lige så pænt ved siden af i fint, hvidt sommertøj, og også med solhat på. Og sådan er det jo virkelig. Altså, det er hårdt, men jeg tror, det er det. Når man ikke har haft nogen forestillinger om, hvordan det skulle være, eller nogen forventninger til det, så bliver man jo bare overrasket over, hvor nemt det egentlig er. Jeg havde jo bare frygtet det værste. Og så er det jo sidste gang i dag, så... Ja. Ja, det har været over alle forventninger, synes jeg. Ja. Ja, og jeg synes bare, det har været så fedt, at I har været med på det. Altså, I har fulgt den stil, som jeg måske har lagt for dagen, og det bare har været fedt. Og vi har fået alle ting med, og det har bare været fantastisk. Det har været målet med det. Ja, det må man alle sige. Alle tingene med igennem et år.